Hej, har du lyst til at bolle med mig? Ja, jeg vil. Ja, men jeg kan ikke rigtig, for jeg er gravid, men min dreng vil måske gerne. Nej, hvad fanden i helvede skal jeg så gøre? Jeg vil gerne bolle med din dreng. Jeg vil gerne bolle med din dreng. Nå, så vil jeg bare bolle med mig selv. Jeg vil godt. Ja, jeg kan ikke få stivet på mere. Hvad, skal man bare prikke til den, eller hvad? Fordi jeg kan heller ikke. Tænke. Jeg kan heller ikke få stivet på. Men er den bare slatten, eller hvad? Det er min i hvert fald. Nå, lad os gå videre. Jeg er gået fuldstændig fra forstanden. Brunstfeberen er kommet. Og I knaller ikke engang med nogen. I så bare laver åndssvagt tiger. Hvad fanden laver I? Vi vil jo ikke gøre noget ondt. Jamen hvad fanden i helvede har I tænkt jer? I skal ud og knalde, så vi kan få noget stivert på, men det kan I nok ikke engang. Brunstangen er det bedste, det elsker jeg. Brunstangen! Jeg kan ikke få brunstangen, der vil være sammen med mig. Men jeg prøver da at tænke. På brunst! Var det nogen, der sagde brunst? Det er min yndlingsting. Der sker aldrig nogensinde noget med mig og brunst. Det hele er fortabt. Der er ikke nogen, der gider bolle med mig. Hej med dig. Kan du ikke få brunst? Du hænger vist lidt med pikken. Hvad? Skal jeg hjælpe dig lidt med det? Måske kunne jeg hoppe på den. Nej, det hjælper ikke. Jeg har prøvet. Det var ikke så godt. Måske kunne du prøve at sætte dig sådan her. Nej, det er ingenting, der hjælper mere. Jeg tror ikke på det. Brunsten er forbi. Ingen brunst til mig i år. Her, det er da træls. Er det ved at være der, Æsel, din stivert? Æsel! Ups, der røg din pik. Æsel! Brænder din pikblæser væk i vinden. Hvad gør vi? Jeg vil gerne have noget brunst! Brunst! Hold kæft, du kysser godt, Grisling. Tak skal du have. Skal vi gå over og brunste bag ved træet? Okay. Følg mig. Okay, så går vi herover. Vent med mig! Jeg vil også brunste!